klokken siger ring. Klokken siger ring, stakkels misse ting. Hvorfor hun der? Det var lille Per. Hvem fik hende ud? Det var lille Knud. Slemme Per smed hende ned og forstyrrede hendes fred. Det eneste hun gør er at fange musene ved landmand Nielsens dør. Klokken siger ring, stakkels misse ting. Hvorfor hun der? Det var lille Per. Hvem fik hende ud? Det var lille Knud. Slemme Per smed hende ned og forstyrrede hendes fred. Det eneste hun gør er at fange musene ved landmand Nielsens dør.